Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en episode af genopbygning af Deportivo, vores Football Manager 2020-serie her på YouTube. Nå, lidt cringe indledning. Men tak til alle jer, der har set videoen i går. Jeg sidder faktisk og optager lige efter, jeg har optaget den anden, så jeg har slet ikke set, om der er nogen, der har set videoen i går, men det håber jeg, der er. Dagens spørgsmål i dag, det kommer faktisk lidt i kontekst til, at vi sidder og kigger på Liverpool 12 lige nu. Fordi at det er nemlig, hvilke store transfers I tror, der kommer til at ske her i slutningen af transfervinduet. Der er jo mange der rygter med Sancho, med Koulibaly, Upamecano, Thomas Partey og sådan nogen. Så skriv ned i kommentarfeltet, hvem I tror, der bliver den største eller de største transfers i resten af det her transfervindue. Og grunden til, at jeg starter ind på Liverpool, det var fordi, jeg hyggede bare lige lidt rundt, og så tænkte jeg, kan jeg vide, hvem Liverpool de har hentet. Og lad os lige være til, de har hentet Frankie de Jong, de har hentet Thomas Partey, de har hentet Juan Bernat. Så har de hentet Rafa, den er så lidt mere spøjs. Så har de hentet Paulo Dybala og Erling Haaland. Og så kan man sige, med det hold, og de ligger nummer 1 i Premier League, hvordan kan de så stadig rende rundt med Joel Matip og, Lovren i midterforsvaret? Det giver ingen mening. Og Lovren er endda ønsket af Arsenal, så absolut ingen mening. Men meget interessant er det, prøv lige at overveje det her, at Thomas Partey kan spille back. Frankie de Jong kan spille CB, og John Henderson kan spille CB. Det er ikke noget, jeg tror, at de kan fra starten af. Så spørgsmålet er, om Liverpool faktisk har omskolet dem. Men det er slet ikke det, vi skal fokusere på. Vi skal fokusere på at spille 3 kampe. Vi har fået en ny sportsdirektør, ganske fint. Han var en del bedre end ham den anden, vi havde. Og i modsætning til, hvad jeg sagde i den anden video, så skal vi altså ikke spille de her 3 kampe mod Girona, Leganés og Alavés, men i stedet bare de 3 kampe her efter den, vi spillede i går, Valladolid, Girona og Leganés. Det er altså de 3 kampe, vi skal spille i dag. Forhåbentlig kan vi få 9 point, så vil ligaen jo se fuldstændig vanvittig ud. Også fordi vores kampprogram, synes jeg altså, ser okay ud her til sidst. Jeg kan ikke komme på nogen sådan svære udekampe, vi har. Sociedad er måske ret svær på udebane, så har Valencia på udebane og Real Betis. Men ellers, så er resten altså dårlige hold på udebane og ellers hjemmekampe. Så jeg mener, ja, vi burde simpelthen godt kunne blive i top 6 og få den Europa League plads. Det er i hvert fald det, jeg vil gå benhårdt efter. Første mål er i hvert fald 9 point i den her episode. Og husk selvfølgelig at smide videoen like, hvis I stadig følger med. Og skriv ned i kommentaren, hvor langt I synes, vi skal køre den her serie ud. Fordi vi må også indrømme, det er der jo ikke, det prøver jeg jo ikke at holde skjult, at det er jo ikke fordi, der er så mange, der ser serien, men jeg kan simpelthen så godt lide at lave dem, og jer derude, der følger med, jeg synes, I fortjener det, fordi det er også det, YouTube skal handle om. Det skal også handle om at have det sjovt, og det har jeg i hvert fald, når jeg laver det her. Så lad os se på udebane mod Valladolid, hvem skal vi stille op med? Og vi har en del trætte spillere jo klart, når de spiller så mange minutter her sidst. Tænker, at Lallana bliver smidt ned her. Bum. Og så smider vi, Tordes ind. Forstår ikke, hvorfor, når jeg beder assistenten om at udtage holdet, hvorfor Tordes simpelthen ikke er en del af holdet. Det giver ingen mening i mit hoved. Juan Rodriguez ud ind med Jesper Lindstrøm. Okay, så stærkeste opstilling, umiddelbart. Det synes jeg i hvert fald et hold, vi skal kunne vinde over, at du lidt ligger klart sidst. Nu siger jeg klart sidst, selvom jeg kan tjekke, jeg ved bare, at det ligger sidst. Så om de ligger meget sidst. Nej, 3 point op til stregen, og lige med Leganés, som vi skal møde i næste kamp, så det burde simpelthen være i hvert fald 6 point. Hvis vi ikke kommer bagud her, Hudson Doy, vil du lige ind? Ja tak. Ikke noget med rødt kort, vel? Der, Adam Lallana, Klosek. Igen nogle forfærdelige, tror jeg. Sidste kamp spillede vi rød mod rød, nu spiller vi sådan hvid mod hvid med grønne strømper. Kom så, Lallana, Francis. Derind til Troy Parrott, men jeg tror, der er offside ude på Francis, og det ligner det altså også. Ja, Francis offside. Det var ellers rigtig godt mål, Troy Parrott, med det der angriberinstinkt, som vi skal finde nogen, der kan næste år. Jeg tænker, at Areso og, Pedro Mendes bliver de to, der er sådan, som vi satser på til at starte med i hvert fald. Jeg regner ikke med at gå ud og prøve at lege nogle nye angriber. Det synes jeg ikke, der er nogen grund til, når man har så mange gode unge i truppen. Og de skal jo også blive gode på et tidspunkt ved at få noget spilletid. Så indtil videre har vi altså haft 2 store chancer. Den ene offside, den anden en flot målmandsredning. Og så får vi altså 2 gode kort. Det er sådan noget, der kan ødelægge kampen fuldstændig for os, hvis vi får et rødt kort, før vi kommer foran. Så bliver vi jo være helt håbløst.
Igen, front kvartetten spiller ikke særlig godt den kamp her. Noget af et udspark. Just. Kom så. Tavares. Ind til Tordes. Og det er ganske fint, jeg ved ikke. Det var en rigtig dårlig giden takken. Klusek afsted. Kan vi lave et indlæg? Ind til Parrot. Hvordan? Parrot, hvordan brænder du der? Det var håbløst afsluttet. Decideret håbløst. Det skal de også have at vide. Det skal være bedre nu. Vi går offensivt. Der skal ske noget. Ja, og det der skal ske, det er ikke i den anden ende. Det skulle være sket lige før så. Åh nej. Åh, det er så første højdepunkt, så banker de den bare ind. Åh, i det lange hjørne, mand. Hvad? Jo. Hvad skal vi gøre ved det? Altså, jeg ved ikke. Jeg ved jo helt seriøst ikke, hvad jeg skal gøre så. Åh, hvilken skuffende start. Og så bliver Lusek skadet igen. Der er ikke andet for end at prøve noget lidt forskelligt. Jesper Lindstrøm ind, Nico Williams ind og Pedro Mendes ind. Altså det, jeg ser ikke andet. Jeg skal op og vinde kampen. Jeg skal op og have to mål. Så vi må simpelthen håbe, at dem, der er blevet skiftet ind nu, de kan komme med et eller andet. Det kan ikke passe, at vi taber den kamp her. Det er bare løgn. Det er bare løgn. Han brænder. Og så skal det altså være nu. Så skal det sætte mig være nu. Kom nu, gutter. Come on. Charlo, kom så. Lallana, Hudson Doyle. Kom så, ind i banen. Yes. Og spille. Spille bold, ja. Pedro Mendes, du må godt afslutte. Det må du også, Gomez. Yes, let's go. 1-0. Eller, det står der ikke. Der står 1-1. Sergio Gomez. Smukt. Banker den op i det lange hjørne. Tordes med assisten. Og så skal vi altså bare fortsætte. Kom nu, gutter. Kom nu her til sidst. Vi kan ikke bruge uafgjort til dem, der ligger nu sidst til noget som helst. Heller ikke selvom det er på udebane. Det er løgn. Ah, okay. Åh, bliver det et hjørne. Kontra på hjørne, måske. De ser bare ikke score nu. Sådan det bare. Det er løgn. Out of sight. What? Man kan jo slet ikke se fra den her kameravinkel, at den rammer en eller anden 5 minutters overtid. Kom nu, gutter. Et højdepunkt. Et højdepunkt. Det er alt, hvad jeg forlanger. Åh, vi spiller uafgjort mod Valladolid. Det er sørme skuffende. I klart stærkeste opstilling. Francis skadet 5-7 dage. Klosik skadet 1-3 dage. Ja, det er jo ikke helt godt. Det er ikke helt godt. Spørgsmålet er, vi rykkede over Sevilla, men altså det er jo, ja. Åh, hvor er det træls. Nu har vi to hjemmekampe i den video her. Dem skal vi vinde. Først mod Girona, og så mod det hold, der lå anden sidst, som jeg ikke lige kan huske, hvad det var for et hold. Transfer deadline dag. Jeg vil altså sige, ikke flere transfers. Heldigvis da, vi har brugt rigtig mange penge. Men det er også ganske fint. Der er blevet budt på et eller andet her. Andorra vil lege Jakob. Afvise Mirandes vil lege Lindstrøm. Ej, det kommer ikke til at ske. Nej. Ikke jobbe. Desværre. Eskild Dahl. Midtbane til angreb. Okay. Det styrer I. Og nu skal den her transfer deadline dag også bare overstås. Der er allerede gået 9 minutter har jeg optaget. Og den skal jo ikke tage 27 minutter, ligesom videoen i går. Det skulle helst gå lidt hurtigere. Kom så. Videre fra den her dag. Videre. Nej. Klokken er også 13.15. Hold op, det går langsomt. Kom så. Videre. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skulle sidde og snakke om, imens jeg ikke lige forberedt noget. Udover, i dag er det fredag, og så skal jeg sidde og forberede 4 videoer, og så skal jeg streame senere. Det er noget af en arbejdsdag. Selvom at jeg ikke arbejder på skolen lige nu om fredagen. Så bliver det bare en ekstra lang arbejdsdag, fordi jeg kan lave noget herhjemme. Så, men jeg kunne jo bare lade være, hvis jeg ikke ville. Så det må jo betyde, at jeg et eller andet sted gerne vil. Kom så. Spændende om Sevilla taber i den her runde. Så rykker vi altså over dem. Okay, hvad er der sket her? Nej, det har jeg ikke tid til at bruge tid på. Transfer deadline overskredet.
Og de her, det er de fire spillere, der ikke er i truppen, og det er ganske fint. Xavi Sintas, skal vi nå at lege ham ud? Vi har trods alt ikke flere kopkampe tilbage. Så lad os bare smække 60% på ham, så vi kan slippe for lidt løn. Bekræft udtalelse. Yes. Forhåbentlig ikke nogen, der bliver utilfredse. Ingen bud på Sintas. For høj simpelthen. Jamen. Det irriterer mig lidt, at man ikke kan tilbyde det med ikke specificeret. Altså kan man simpelthen ikke tilbyde det. Men jeg vil gerne have et eller andet for ham. Hvad med 30%? Kan I leve med det? Eller prøver I bare at robbe mig fuldstændig? Det vil jeg blive ked af. Oh, der var lige en lejerreport. Den skal vi altså lige kigge på, synes jeg. Mål. Vi skal se. Kandil har scoret 6. Som Simsir 5. Fonseca 5. Der er nogen, der gør det godt. Så er det sådan en som Paulisidis. Han har ikke spillet det nu. Overtider. Soriano. Fint nok. Sadik er blevet syg. Det ser han bare lov til. Han smutter snart alligevel. Om 8 dage faktisk. Yes. Så har vi her. Uregistrerede spillere. Lallana, Diallo, Jakob Hår. Men hvor mange kan vi? Hvis vi nu siger auto. Hvad siger den så? Diallo ind. Guetta ind. Lallana ind. Ingen Kevin Jakob. Det kan jeg godt leve med. Ingen Jakob Hår. Den er til gengæld lidt kritisk. Montero er ude i 12 dage til 6 uger. Det er godt nok noget at swing. Har vi så brug for noget? Har vi brug for Guetta? Ja, det har vi måske. Vi prøver det her. Se om der er nogen, der er utilfredse. Det er der heldigvis ikke. Godt nok. Nu skal vi altså også snart til at komme videre. Ingen bud på Sintes. Okay, så giver vi ham afsted gratis. Det er fint. Det er meget fint. 0%. Yes. Så kan I i hvert fald ikke sige, at der er noget, der er for højt eller for lavt. Skulle Sevilla spille her? Det skulle de. De vinder 3-0 på udebane over Valencia. Okay. Valencia, er det dem, der ligger over os? Er det dem, vi prøver at fange? Nej, det er Villarreal. Når vi er 7 point efter. Okay. På trods af, at vi kun fik 1 point, så kunne vi have været 5 point efter. Åh, damn. What? Der var simpelthen ingen, der ville have. Okay. Fair nok, så er vi sindssygt, at du bliver i truppen. Lupi skadet selvfølgelig. Lupi, det er altså meget sjovt. Det var der en af professorerne fra Harry Potter, der hedder. Hvorfor sidder og siger sådan noget højt, når jeg optager video? Nå, det klipper vi. Nej, det gør vi ikke. Det klipper vi ikke ud. Nå, så ved I det. Jeg kan godt lide Harry Potter. Der kommer snart et Harry Potter-spil til PlayStation 5. Det bliver vildt, tror jeg. Jeg ved ikke, om jeg skal have det dog. Jeg ved slet ikke, om jeg køber PS5. Okay, yes, yes. Videre. Girona på hjem. Ej, hvor skal vi vinde den kamp? Jeg overvejer at spille med 2 angriber i min gamle formation. Og så 3 midterforsvar. Der er jo 7 dage til næste kamp, så der er... Energien skal bare bruges. Der er... masser af muligheder. Chukwueze. Damn. Linus. Damn. Nogle af dem, jeg lige kigger lidt på. Chukwueze mest, fordi han smadrede mig sidst. Øj, var det Villarreal, der spillede uafgjort igen? Eller var det mig, der så helt forkert? Det kunne være. Nej, de taber simpelthen 1-0 til Getafe, hvilket betyder, at vi kommer... Uanset hvad, kommer vi i hvert fald ikke længere for fjerdepladsen. Ej, prøv at tænke, hvis man kunne få Champions League fodbold i sin tredje sæson. Det ville være sindssygt. Jeg tror, jeg gør det. Jeg tror, jeg kører med den. Med den her. Og hvad ved de så? Parrot Mendes på toppen, yes. Sådan der, bum. Hold som døje om, siger midt. Det er jeg ikke helt sikker på. Jo, det kan godt være, det. Hvem af dem her skal være Libro? Det skal Schuster, det er helt sikkert. Hår til højre. Giallo til venstre. Williams, Lewis. Lallana, Gomez, Hudson-Odoi. Yes, det kan jeg lide, altså. Klusik, han kan også spille på toppen. Men det dropper vi. Vi prøver at køre den her. Det er længe siden, vi har kørt den. Og jeg tror, jeg endte med en forsigtig... Forsigtig... Ja, det skal vi ikke. Positiv. Kom så. Skub fra noget. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg trykkede. Det var ikke rigtig meningen. Kom så, gutter. Kom nu, Gomez. Yes. Pedomen. Hold nu op. Og den rammer overlæggeren. Jeg synes, det lignede den vildeste feberredning nogensinde. Lewis. Så god beslutning nu. Pedro Mendes til Adam Lewis. Ja, tak. Ind over. Den får vi. Troy Parrott. Ej, er det højdepunktet? Forbasket. Kom nu.
pres. Gutter. Williams, kom nu. Hvor er du? Der var du. Gutter. Vi ligger slet ikke i markeringerne. Åh oh, nej. Så er det en eller anden Kiko, der er ved at score fra Girona. Nå ja, Girona, det var dem, der rykkede op på samme tid som os. Man må sige, at jeg synes, jeg har rendt lidt fra dem med tiden. Kom så. Ja tak. Williams, ind over til Parrot, videre. Gomez. Gomez! Hvordan kan du overhovedet score derfra på den måde? Jeg aner det ikke. Men ikke desto mindre, så får Troy Parrot en billig assist. Og Gomez scorer. Så skal der... Det skal bare afgøres hurtigt nu. Kom nu. Afsted. Frem. Frem. Højdepunkt. Kom nu. Et eller andet. Ja, vi får skud, står der nede i bunden. Men det kan vi ikke bruge til så meget, hvis det ikke er godt nok skud. Bono. Det lyder som en... Ej, han hedder Romo, ham der har været i Superligaen, tror jeg. Nå, glem det. Parrot til Alana. Gomez til Williams. Smuk spil. Og så ind over. Kom så. Eller ind til Lallana. Ind over Pedro Mendes. Og Pedro Mendes, han kommer altså til mange hovedstødschancer, men han skal lige have dem ind i kassen, for at vi rigtig kan bruge til noget. Vi skal forsøge at opmuntre holdet. Okay, det prøver vi. Yes, det hjælper rigtig meget. Vi skal have en tid. Alex Roberts. Okay, jeg troede lige, det var Andy Robertson. Så what? Hudson Odoi spiller forfærdeligt inden for den offensive midtbane. Så der skal vi have Juan David Torres ind. Måske også Lushek på toppen lige om lidt. Fordi Pedro Mendes ikke har fået scoret endnu. Der var lidt højdepunkt. Please sig det til os. Please sig, vi kommer op og takler. Fordi at jeg kan ikke overskue og skulle indkassere et mål lige nu. Det kan jeg ikke. Det kan jeg simpelthen ikke. Ja tak. Juan David Torres. Indskiftet mand. Afsted. Helt alene. Sweatbolden. Kæft, man ville score mange mål i spil her, hvis de faktisk kunne finde ud af sweatbolden. Det ville være rigtig, rigtig sjovt. Sergio Gomez ind over. Bang. Parrot. Jallo. Torres. Mål. Der er faktisk mål. What? Det er så sjældent, at man får et højdepunkt, og så scorer man på dødboldsituationen efter. Men ikke desto mindre. Juan David Torres. Og så tror jeg, at der skifter Troy Parrot ud i stedet. Hvem vil vi gerne ind? Vi vil gerne have Guerre. Han kan godt få lidt spiltid i stedet for Gomez. Kom så. Åh oh, nej. Det var, så var det en fejl at bruge alle udskiftninger, hvis de scorer igen nu. Så var det en fejl. Torres. Det bliver vores højdepunkt. Bare finde Pedro Mendes. Og så ind over til Lushek. Eller skyde. Okay, det bliver sgu lidt slatten fra din side af, Pedro Mendes. Jeg vil jo gerne have, at du også får nogle mål i ligaen. Så det er jo der, du skal spille mest næste år. Så hvis du lige gad at tage dig lidt sammen, så vil vi være der. Lushek har allerede spillet væsentligt bedre. Det kan også være, at man bare automatisk har en 6,8, når man bliver skiftet ind, det ved jeg ikke. Torres. Igen. Åh, et langt skud. Juan David Torres. Tæt på. Sidste højdepunkt her. Kan det blive en 3-0 sejr? Det ser bare meget mere overbevisende ud, når det er 3-0 frem for 2-0. Bliver det vores? Det gør det. Williams. Ind til Torres. Oh, what? Jeg tænkte, de triller den der i mål. Vi får et højdepunkt mere. Nej, hvad? Målspark. Åh, skal vi virkelig sidde og se, til at se et minut højdepunkt? Bare fordi, at kampen skal fløjes af, eller hvad? Det tror jeg sgu, vi skal. Altså, hvad? Hvorfor? Det er så træls. Nå. Men vi vinder da kampen. Det kan jo umuligt gå galt nu. Der er 14 sekunder tilbage, og vi får en med 2. Det kan ikke gå galt. Det siger jeg nu. Åh, hvor er det irriterende. Nå, fint nok. Vi har kampen. Her bliver der fløjt af. Corona får 5 på ingen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger. Først og fremmest, så kaldte jeg holdet for Corona i stedet for Corona. Og så sagde jeg, at en sejr gav 5 point i stedet for 3. Jeg ved ikke lige, hvad der skete oven i hovedet. Men ikke desto mindre er vi rykket op på 5. pladsen igen. Vi er kun 4 point fra Villarreal og fra Champions League fodbold. Det tror jeg ikke helt på, vi kan. Men jeg håber virkelig, vi kan komme i top 6. Jeg håber virkelig på, at vi kan komme i top 6. Meddags kreativ opvisning. Hvordan går det for ham? 6 assist, 2 mål. Hvad med Nikolaj Frederiksen? 2 mål, 1 assist. Åh, det var meget godt. Ham er Galbraith. Jeg ved ikke lige, om han nogensinde bliver det, som jeg hentede ham for. Jeg hentede ham jo på fri transfer, kan man sige. For at han skulle enten blive en del af førsteholdstruppen, eller at jeg kunne sælge ham for lidt overskud. Men jeg ved sgu ikke, om nogen af tingene bliver en realitet. Det kan være, at han bare smutter på fri transfer igen på et tidspunkt. Lallana. Send hjem. Skulle der ingen grund til at blive i klubben. Altså har vi stadig ham der Zuma?
udlejet til Tenerife. Hvorfor er der ingen, der gider hente ham? På, han er 6 millioner værd, det er alligevel, det er jo, det er da også penge, plus lønbudgettet. Sadik er endelig smuttet. Hvad stod der lige? Fanreaktion. Utilfreds med at have solgt ham, da han var en vigtig spiller. Er det jer derude, der sidder og ser med, som, som siger det? Fordi det var da godt nok en helt forfærdelig... ja, jeg ved ikke, hvad man skal sige. Hvad stod der lige der? Stod der lige Dybala, du til at skifte? Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer tilbage på den side der. Jo her. Er Dybala på vej til stor transfer? Barcelona? Okay, sygt. Dybala og Messi på samme hold. Hmm. Come on. Gomes viser tilfredsstillende fremskridt. Et fantastisk signing. Altså, klart bedste signing i klubbens historie, tror jeg. Hold nu ferie. Fri transfer. Og manden er 192 millioner værd. Og mandens frikøbsklausul 710 millioner. Det vil sige, at han smutter altså ikke for mig. Kom nu. Så manglede vi bare lige at have fået Curtis Jones på en fri transfer. Så havde vi den bedste... Eller ikke fri transfer på en... fast aftale. Så havde vi altså haft den bedste midtbane, man overhovedet kunne. Men altså, jeg er meget tilfreds med, hvad holdet er blevet til på tre sæsoner. Det må jeg simpelthen indrømme. Jeg synes også, jeg har eddermame haft det sjovt med det. Så kan det godt være, at det ikke er det, der har fået allerflest views på YouTube i hele verden. Men jeg har sgu haft det sjovt, det vil jeg sige. 6-7 uger, Oliver Villadsen. Jeg tror heller ikke, han er registreret til at kunne spille flere kampe i sæsonen, faktisk. Så det er jo svin op. Og det kommer jo til at være ham og Francis, der kommer til at spille højreback næste år, fordi Nico Williams er væk. Og jeg gider ikke, jeg tror ikke, jeg gider at lege flere spillere. Det kan godt være, at jeg ender med at lege lidt, hvis jeg synes, jeg er tynd et eller andet sted. Men ellers så vil jeg altså hellere bruge de unge spillere. Så det synes jeg lyder som en fornuftig idé. Villarreal skal spille mod Sociedad. Hvordan hvis de taber der? Så, og jeg vinder, så vil jeg altså et på ingen fra. Spanjol vinder over Girona. Skal vi spille sammen? Jeg tror, de tabte igen. Jeg tror, Saxus, men de tabte igen. Det gjorde de også. Men Valencia er til gengæld overhældt os. Jeg går tilbage til den anden og spiller stærkeste opstilling. Hvor lang tid har vi til næste kamp? 8 dage, okay. Så kan vi godt bare spille med det her, som de foreslår, synes jeg. Måske, men... Juan David Torres har lige spillet en fantastisk kamp. Men det vil de simpelthen... Vi prøver det her, som assistenttræneren siger. Der er en grund til, at jeg er ansat ham, kan man sige. Forhåbentlig kan de være lidt skarpere end i sidste kamp. Det blev været 2-0 sejr, og det synes jeg altså, det skal være større. Også nu mod Leganés, der ligger anden sidst. Men vi skal gerne komme tidligt foran. Tavares, Lewis, begge mine venstrebacks på banen. Sergio Gomes. Tadjalo, som umiddelbart viser sig at være en god signing. Tror jeg, han er da i startopstillingen over Jakob Hår i hvert fald. Men jeg vil gerne have alle fire til næste sæson, også når Rami Montero kommer tilbage. Tavares kan lave indlægget, finde noget, Lusik, Adam Lala. Hold nu op, den var tæt på at gå ind. Det er jo ikke så meget for det her. Det er jeg ikke. Ej, det er godt, vi kommer ind der. Er det en af mine spillere i fodbold? Det er det. Det er Troy Parrott. Kan han finde... Jeg svarede nej, han kunne ikke finde noget. Han vendte simpelthen med bolden, som var det sværeste i verden. Hudson Doi, så er der afsted. Troy Parrott, ikke afslut derfor. Tak. Præcis. Slåsæk med målet. 9. sæsonmål igen. Ligner en mand, der kommer over de 10. Det håber jeg i hvert fald, når han er oppe på 9 nu, ellers så vil det være forfærdeligt ringe. Så, og Troy Parrott med en assist. Jeg ved, hvor mange assist han har lavet i år. Jeg synes, han har lavet flere mål, end i den første sæson, han var her. Men stadig lidt for lidt. Jeg vil gerne have, at min topscore, han er oppe på over 20. Må jeg indrømme. Det kan også være, han kommer det. Hvem ved. Lallana og Gomes spiller lidt tiki-taka. Klosek til Francis. Indover. Troy Parrott. Bum. Ej, en redning. Eller en overlægger. Jeg ved det faktisk ikke helt. I hvert fald spiller... Altså, vi skal bare afgøre den her kamp i første alder, fordi vi spiller 100 gange bedre. Klosek også igen her. Mange skud på mål har vi haft. Kun 3. Så må den have ramt overlæggeren før, fordi det synes jeg ikke, det er helt rigtigt. Så videre, gutter. Forlange lidt mere. Vi skal op nu. Åh, nej. Jo. Er det vores? Det er det ikke. Åh, nej.
Diallo, hvor er det smukt. Altså, vi spiller... Alt spillet er vores. Troy Parrott, bum, 2-0. Denne gang omvendt. Klosek med assisten, Troy Parrott med målet. Dejligt. Ikke så meget slinger i valgten den kamp her. Det skal blive en stor sådan her. Det skal blive så stort som overhovedet muligt. Gerne 4-5-0, hvis det kan. Det har jeg ikke noget imod. Klosek får simpelthen sit andet mål her. Takler ind i feltet og gør det til 3-0. Dejligt. Det må så også betyde, at vi for første gang er et point fra top 4. Vi lader jer altså i krise lige pt. Og igen, bare fortsæt. Vi skal have flere mål. Ja, Parrott afsted. Pres ham der. Han ligner en, der ikke har lyst til at have bolden. Losek afsted. Parrott igen. Kan det blive to mål, to assist fra Losek? Det kan det. Og Troy Parrott med sit andet mål. Det er jo bare en duo op foran på en halv time. Har Losek lavet to mål, to assist. Parrott to mål, en assist. Og Lallana ligger altså derinde og har 6,8 i bedømmelse. Det er ikke det bedste. Afsted, presbilledet. Skal jeg op igen? Hudson-Odoi eventuelt? Nej, hvor er de presset. Det var da helt vildt. Ja, okay. Så spiller de så godt ud af det. Camano. Fede Varela. Det er altså et sjovt navn. Ligesom Fede Valverde. Weiser. Oj, en redning. Woodman. Så kommer han altså også op på over 7. Det kan jeg rigtig godt lide, fordi så har de næsten alle sammen bare grønne bedømmelser. Det er smukt. Smuk, smuk, smuk. Og måske allerede i første alder. Der mangler lige Adam Lallana. Jeg ved ikke lige. Han ligger derinde og syrer det hele sammen. Men åbenbart ikke nok. Spørgsmålet er, om vi bare skal køre videre med den opstilling her. Og se, hvor langt vi kan få dem op. Kom så. Afsted. Losek. Du kan lige så godt lave dit første hattrick for klubben. Hvis det skal være, så skal det være nu. Jeg ved i hvert fald ikke skifte Adam Lallana ud, når han har været klart den dårligste spiller. Han må godt lige lave en assist eller sådan noget. Hvad skal der her? Masip. Smukt. Flot Tavares, han bare tager ned. Lewis til Gomez. Ja, Gomez. Det er måske ikke det rigtige. Hudson-Odoi. Angriber. Oh. Hudson. Hov. Oh. Det var et uheld. Vær kreativ. 65 minutter, så er det i hvert fald tid. Pedro Mendes ind på toppen. Vitton Lupi over på højre kanten. Så skifter vi de to ud, der har lavet det hele. Så må det være nogle andre, der skal steppe op nu. Lige minimum mål mere, så er jeg meget tilfreds. Eventuelt på hovedstød. Jeps. Nej, just. Kom igen. Hvem skal vi bruge den sidste indskibning på? Gerte måske, i stedet for Lewis. Det er i hvert fald med. Jeg tror lige, det var mig, der fik en skade. Det havde jeg ikke lige orket midt i sådan en god kamp. Yes, Tavares. Yes, Pedro Mendes. Og score. Dejligt, han får scoret lige igen. Og sådan der som indskifter Tavares med assisten. Smuk mål, Mendes. Lallana, er han snart kommet op på 7? Ja, 7,3. Let's go. Nu er næsten bedre end Hudson-Odoi. Mål her til sidst. Overtid 2 minutter. Han skåner altså Leganes, og vi vinder kampen 5-0. Så har vi alligevel optaget i 25 minutter, så det bliver altså en lidt længere episode, end jeg lige havde regnet med. Så derfor skal vi selvfølgelig bare have afsluttet det hurtigst muligt. Tak fordi I har set med. Husk selvfølgelig at smide videoen en like, svar på dagens spørgsmål nede i kommentarfeltet, og ellers så ses vi altså bare i næste video.